vil gerne byde velkommen til vores stykke herfra. Og det er faktisk et stykke, som alle vores elever de har sat en finger på. De har selv været med til at, ja, at være en inspiration til hele det stykke, de har selv fundet på. De er rigtig gode til at give hinanden respons på de ting, vi arbejder med, nogle improvisationsmetoder og noget med devising, som er sådan, man tager en scene, og så bygger man videre, sådan, kunne du gå i den retning, kunne du gå i den retning, og, sådan, og så er det endt med et eller andet her. Og da vi arbejder med improvisation, så er forestillingen aldrig ens. Nogle gange bliver forestillingen lang, nogle gange bliver den ikke så lang. Nu må vi se, hvor lang den bliver i aften. Det der er, at vi har været på festival i weekenden, som jeg og forældre godt ved. Og dernede der var der en efterskolelærer fra en efterskole, Bindernæs Efterskole, som var inde og se vores forestilling, som blev så imponeret over, at han gerne ville have, at vi kom ned og spillede den for alle efterskoleeleverne dernede. Så det var vi meget sådan, nej, rigtig stolte og glade over det. Den dato, han har foreslået, er på næste torsdag den 29. Og hvis vi kommer afsted, så skal vi afsted kl. 17, og vi er hjemme ca. 22.30. Bliver kørt i bus hele vejen, men det kræver, at alle eleverne kan, og at alle eleverne må for deres forældre. Så det er det, jeg står heroppe og spørger om nu. Jeg spørger dem rigtig gerne afsted. Det vil jeg rigtig gerne. Så vi håber, at de kan få lov til at komme med. Så det er det, please, lad mig komme med på den tur, det vil de gerne. Men nu skal I bare nyde det, og I kan godt være stolte af jeres børn og jeres venner. Torsdag den 29. Det er ikke en torsdag. Jo, det er det. Jo, mor. Nå jo. Marts, undskyld, glem. Jeg var en måned for langt frem. Tak. Enjoy. Sonja Løvstjerne. Ja, og Makuba Makul. Ja, Oscar Robert Emmy. Åh, hvor fantastisk. Det var simpelthen det bedste i verden. Vi har lige mere overgået selv igen. Igen. Ja. Goddag. Skal vi da? Goddag. Fremmed. Jeg kom fra Sundhedsministeriet, og... Det ser det stadigvæk. Ja, desværre. Sundhed, det ser da ikke sådan ud. Nå. Nej. Ja. Men vi havde tænkt os, om vi kunne lave en film. Ja, det er jo vores speciale. Vi laver et par film en gang imellem, det gør vi. Gerne succeser, selvfølgelig. Det er fordi, der er så mange unge, der simpelthen ikke bruger prævention for tiden. Så vi tænker, vi kunne lave en lille kampagne. Kampagne? Ja. Er det ikke noget, du ved, reklame til? Jo, det lyder reklame. Det er da ikke en film. Det tv-agtigt. Ja, lidt. Det er ikke noget, vi er vant til. Hvor mange penge er det så? Lige nu har vi til rådighed cirka 500.000. En halv million? Det er jo vores ugentlige kaffeforbrug. nu snakker du vel om en dag. Jo, hvis jeg er det tøj. Giv mig et sekund. Altså, helt ærligt. Er du regnet? Det kan din kampagne. Det kan jo ikke være. Du er så dybt engang, nej. Ej, det vil vi aldrig kunne gøre. En gang vi startede. Det var vores navn for stort. Jamen, jeg har lige fået et overskud på cirka 5 millioner. 5 millioner? Det lyder straks! Ja. Det kunne man godt. Det kan vi. I har 24 timer. Så kan vi også sove! Nej, 24 timer! Sådan hele 24! Ja, vi kan nok drikke kaffe. Nej, jeg er søvn! Det gør vi. Ja. Det kan du. Så ses vi her 24 timer. Det gør vi i hvert fald. Ja. 24 timer. Så vi skal lave en kampagne. Det er det, vi siger. En kampagne? Ja, men om hvad? Jeg har en fantastisk idé. Jeg har en helt fantastisk idé. Jeg ved, hvad de unge vil have. Hvad vil de have? Kan I huske det der land derovre? Det der, jeg tror, det hedder Amerika, det der lille land. Det er stadigvæk. Ja, åbenbart. Sådan et lille land derovre. De havde en eller anden succes med sådan noget vampyr. Jeg tror, det hed Twilight. Ja, det havde sådan en lille succes, har jeg hørt om. Ja, det blev altid stort mor. Nej. Så de unge, de vil have noget vampyr og noget sex og... Ja, ved du hvad? Vi laver simpelthen noget Twilight-agtigt. Ja. Kan I mærke det? Vi trækker lige action! Op. Action! Ja, action! Det er godt. Action! Jeg skal ud! Jeg skal ud i kaffe. Træk i kaffe. Da klokken ringede, kom en rankede fyr med bumtaget hen til mig. Han sagde, du er Isabella Swann, er du ikke? Han lignede lidt for hjælpsom type. Bella, sagde jeg. Alle inden for en radius af 3 meter vendte sig om og glodede på mig.
Det var så sjovt. Det var præcis ligesom det var for mig her til morgen, da jeg startede på skolen. Hvor var jeg? Uanset hvor jeg kiggede hen, mødtes jeg af nysgerrige øjne. Jeg hedder Erik, sagde den overhjælpsomme fyr. Vi tog vores jakker og gik ud i regnen. Jeg kunne have sværet på, at et par af dem, der gik bag os, gik så tæt på, at de kunne smuglytte. Jeg håbede virkelig ikke, at jeg var ved at blive brændt. Så har jeg ret anderledes end Phoenix, var? Sagde Erik. Meget. Det regner ikke så meget, at Phoenix kører det. Kun en 3-4 gange om året, svarede jeg. Wow, hvordan føles det så? Spurgte han dumt. Solrigt, svarede jeg tørt. Men du er så bleg. Min mor er albino. Han kiggede indgående på mit ansigt, da jeg sukkede. Det var som om regnværssky og humor ikke lige passede ham. Om et par måneder havde jeg sikkert helt glemt at bruge sarkasme. Det er alligevel vildt så meget, hende der Bella minder om mig. Mystisk. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Ella. Ella Svane. Hvor gammel er du? Jeg er 17. 17 år. Har du en kæreste? Ja. Nej. Det vil sige, det havde jeg, men så måtte jeg flytte, og så... Hvor flyttede du derfra? Fra Lem. Lem? Er du ret høj af en, der kommer derfra? Det er fordi, min mor har drop. Er det sådan seriøst? Burde du ikke have fletter eller noget? Eller horn? Så Elise, han kiggede direkte på mig. Ja, godt. Hvem var det? Det var Eddie Kold. Okay, har han en kæreste? Nej, han er ingen kæreste. Han er single, og så er han mystisk og... lækker. Ja, vildt mystisk, det kan man. Ja, han er totalt mystisk. Men Pia, jeg tror, vi er nødt til at nå nu. Typer her rundt omkring? Nej, det er fordi jeg er for lem. Det er meget besynderligt, at vi ser din slags her. Ja, eller det ved jeg, eller ja. Hans fingre var iskolde, som om han havde holdt min snedrive før timen. Men det var ikke derfor, jeg rørte min hånd væk så hurtigt. Da han rørte ved mig, stak det ligesom i min hånd, som om en elektrisk strøm var gået igennem mig. Jeg stirrede på hans ansigt, der var katastrofalt umenneskeligt smukt. Jeg kunne ikke tro susede følelser, der pulserede igennem mig, bare fordi han tilfældigvis så på mig. Jeg ønskede ikke at føle, hvad jeg vidste, jeg ville føle, når jeg kiggede på hans alt for perfekte ansigt. Han udløste sin fulde, ødelæggende kraft af hans øjne på mig, som om han forsøgte at kommunikere noget afgørende. Jeg var opslugt af mysteriet, som Eddie repræsenterede, og mere end almindelig besat af Eddie selv. Nu går jeg på biblioteket,
og så læser jeg en bog. Vil du med? Jo, min lækker tisk. Ja. Altså, så må... Altså, hvordan er det, vi er? Altså, det mindste er vi lækker. Ja, og hun... Altså, vi er jo ikke helt blanke sammen. Altså, vi er den mindst kloge nok til at finde ud af at lave noget med benene og så højt op med dem. Jeg synes altså ikke, det er en særlig god idé. Er det mig, der er noget galt? Nej. Er det mine bryster? Fordi jeg ved, at Amanda har større bryster, men det er fikset, det synes jeg. Det har vi snakket om. Altså, jeg Ella, det er ikke dig. Du er essensen af, hvad jeg elsker i den her verden. Så kom, så lad os prøve det. Men... Vi er jo ikke gift! Stop! Stop! Hold! Kom ned til din bror, hej, jeg skal tage kaffe på det der. Kom ud, kom til det der. Halv det, Twilight, når byer snakker. Jeg vil også gå rundt. Hvad er der galt med det her? Det er fantastisk, det de unge vil have. Nej, det er det ikke. Det vil vi andre også have. Ja, det vil. Det er rent pige. Det kan ikke tage det. Det er jo bare ham her. Den her vampyr, der skal stå som det ideelle mandlige ideal, der skal være. Ja, manden, der ikke vil Hvad har du tænkt dig? Jeg har tænkt på noget som... Ja, noget nyt, som folk ikke havde set før, i stedet for at lave kopier. Hvad er det for noget dårligt? Nyt? Ja, noget... Jeg skal lige sko. Ja, det ser jeg også. Skal vi ikke gå og købe lige sko sammen? Jo. Jeg tænker på noget, som folk kan grine af. Jeg elsker at grine. Bliver charmeret af, det er det, jeg tænker. Jeg tænker... Det er lige mere sjovt. Det er det, vi gør. Vi laver noget sjovt og noget romantisk i samme scene. Sjovt og romantisk? Ja, jeg kalder det for romantisk komedie. Det har jeg aldrig set før. Ja, geni! Action! Oscar, Robert, Annie, det er gyldende geni. Sæt scenen op, kom lidt tjek. Action! Det var heller ikke, at vi bad. Jo, det mener jeg nu nok. Det kan jeg godt huske.
Jeg kan så også huske, at jeg bestilte noget. Nå, hvad havde du så bestilt? En øl. Okay så, hvad havde du så bestilt? En vand. En øl og en vand, okay, så kommer det så straks. Har du noget, du har spist? Ja, så, nå. Men hvad vil du gerne spise? Noget salat. Men ja, jeg har tænkt på i aften, når vi kommer hjem, så vil vi så, hvad vi skal lave det. Undskyld, hvad var det nu, I skulle have at drikke? Så skal du dog noget, menneske. Det er faktisk en meget, meget god idé, faktisk. Det er faktisk. Men hvad var det nu, I skulle have at drikke? Øl og vand. Øl og vand, øl og vand, øl og vand. Hvad var spørgsmålet? Du ved godt, hvad vi skal lave i aften, ikke også? Jeg er meget fint. Ja, det skal vi så også se, åbenbart. Men det er noget, man kan lave i salen. I popcorn? Nej, jeg har sex. Ja. Ja, ja. Men det er ikke... Der er ingen snab på vej. Okay. Men hvad siger du? Har jeg så fundet ud af, at I gerne vil have at spise, eller? Ja, det har vi. Ja. Nå, okay, kom og straks. Nå, hvad vil I så gerne have at spise, hva'? Jeg vil gerne have en salat. En salat? Skal jeg bare have en nummer 133. En stor medister, ja. Jeg må sige, den, ja, jeg spiste den sidste uge, den er virkelig god, det er den. Det er godt vand. Hvad var det nu, du skulle have? Hvad var det nu? Salat. En salat, ja, det kommer straks. Godt. Ja, men det... Ja, det der lille salat også, der er lille. Og hvad er det? Det er ikke, jeg kommer til frem. Er? Er det sådan lidt? Nej. Altså... Vi kan jo gøre det her på bordet, eller vi kan gå på toilettet. Og så må jeg lige sige en ting. Og hvad er det? Jeg har ikke noget for bobo. Og hvad så? Og hvad så? Og hvor var det ikke noget for? Ja, men det kan jo ikke lade sig gøre, men altså, har du ikke derhjemme? Ja, det har jeg. Skal vi så bare skrive hjem? Nu, jeg overgør ikke det her. Jeg har en idé. Jeg blev også overrasket. Fortæl os om din idé. Ja. Vi lad os se den for os. Om superhelte. Superhelte? Er det ligesom super og helte? Det er bare blevet sammen. Ja. Det er meget interessant. Måske noget nyt. Aldrig hvis I nu lige lader mig forklare en gang. Ja, ja. Jeg tænker sådan noget med superhelte. Og ja, altså det interesserer de unge. Ja. Ja, lad os give det en chance. Superheltens gerning. Ja, der er bare det problem. Ej, har du glemt dragten igen? For? Ja. Så vil du genkende dig? Det er ikke godt nok. Nej, det er ikke. Nå, altså, det er hårdt. Vi må tage den derfra, når vi skal ud til. Ja. Vi skal simpelthen, vi skal ud og hjælpe nogle mennesker, der virkelig har brug for os i dag. Ja, nemlig. Vi skal... Okay, hvad skal der ske ved det? Ja, lige præcis. Ja. Ja.
Hold det inde! For vi er nemlig super! Kato! Hun har så bare lige glemt sin dragt i dag, men det ser vi lige over, ikke? Ja. Altså, hvad er lige en tur gang i? Ja, det må man nok kende også bare. Uden kondom? Ja. Er I klar over, at det ikke medfører? Vil du betøre? Ja, men er I klar over, hvad konsekvenserne er af det? Det kan være. Det kan være 1. Det kan være graviditet. 2. Det kan være klamydia, alle mulige kram, kønssygdomme, som jeg ved, du har ikke lyst til at have. Det kan jeg sige på dig. Er det sådan en cremesæk, Matas? Ej, det er det ikke. Nej, men vi har en hel masse udvalg af flere forskellige kondomer. Så ja, chokolade og så lige ved redde. Ja. Så tror jeg lige, at den siger tak til superhelte. Ja, mange tak. Ja, tak. Ja, det var fint, jeg kommer til at kunne. Ja, men. Jeg tror, at vi kan være glade for, at vi kommer og redde jer i dag, eller hvad? Ja. Meget røske. Det er uvældig mennesker. Ja. Ja, tak. Det er hver fredag aften, jeg forstår det ikke. Ja, det, altså, det er helt fantastisk. Kan de ikke bare gå ned i kiosken på hjørnet? Jeg er snart ved at være træt af det. Det er så irriterende. De kan ikke tage sig sammen. Men jeg har donuts med. Tror jeg nok, vi er kommet for at redde jeres dag, hva'? Ja. Ja? Ja?
er så stive, at kan holde på dem nu. Det vil jeg nu gøre. Jeg vil ikke, jeg kan ikke sige andet end bygge sig. Ej, nu holder du det. Jeg har været nede på jorden. Ja. Men så er der ikke noget op fra nede fra jorden af og tager det op igen. Nej, ja, vi må have en hyggelig aften. Eller han må. Ja. Der var altså nok en heldig fyr der, hva'? Hvad mener du med det? Ja, jeg synes, der er rimelig mange, der får med aften. Jeg synes ikke... Nå, det er jeg plejer at få, det er guf. Det er et problem. Hvad er der med dig? Ja, jeg tror også, jeg har brugt mig rimelig mange gange nu efterhånden. Ja, det er da helt utroligt. Jeg bliver træt af det. Det var ikke noget med en julefrokost, Mie Jens. Det kan jeg godt. Okay. Det var det ikke. Okay. Kom, vi holder så op til næste halve time. Ja! Det var hyggeligt, ja. Nej. Jeg havde sådan. Så dem, der er til sammenkøb for noget i dag. Ej, nu stopper du med det der bryggeri. Kom du noget med noget julefrokost, ja. Jeg skal have noget kaffe. Nej, jeg har fået noget kaffe. Vi skal have det menneskelige kondom. Det menneskelige kondom? Ja, det menneskelige kondom. Christian Hansen, kan I ikke se det for jer? Hvad er det for en genre? Det er science fiction. Science fiction? Ja, science fiction. Det er hvor man også blander videnskab. Star Wars? Ja. Nej, noget er meget bedre Star Wars. Det her er det menneskelige kondom. Jeg tænker, har du ikke set før? Nej, det har du set før. Aldrig set før. Hold over mig, hvor klart det lyder. Det lyder fantastisk! Ja, ja! Action! Action! Pas op! Det kan jeg godt lide! Nå, ja, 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 jeg skal også have noget! Nå! Nu er jeg fanget lille præsident Lundmark,
knak, ja, ja. Så man tager til albu for ud knak knak. Ja, ja. Ud knak knak knak. Ud knak knak. Ja. Så vil jeg kunne styre hele verden, når jeg spreder alt min AIDS, så vil alle være min undersøg. Det bliver så godt. Det er Christian Hansen fra Ingehavevej 4, hvor jeg bor sammen med min mor og far og min kat ved navn Bølle. Christian Hansen fra Ingehavevej 4, hvor jeg bor sammen med min mor og far og min kat ved navn Bølle. Okay, du taler dem. Store ender. Kunne du hjælpe mig med en ting? Jamen, jeg sidder lige og laver engelsk. Du skal faktisk hjælpe mig med at redde hele universet. Okay, så. Ja. Men jeg sidder jo lige og laver det her. Vil du så hjælpe mig med det? Ja, det kan jeg. Okay. Ja, jeg henter. Okay. Hej. Hej Christian. Er du store engler? Ja. Okay. Jeg er Christian Hansen fra Ingehavevej 4. Hvor bor jeg sammen med min mor og far, og min kat er meget bøtte. Ja, det her er så min ufo. Åh, hvor sej! Hvad er det her herovre? Hvad er det egentlig? Det er min bygstue. Prøver du den alene? Nej. Så har jeg lyst til at være herinde mere. Okay. Du skal redde hele universet, og til din hjælp har du Dildo. Og Dildo kan selv, hun kan fortælle dig alt, hun ved alt. Hun kan selv fortælle dig om, hvad det er, det du står for. Hvad er du for en? Jeg er Dildo, også kaldet dødbringende ildlæser dræberorganisme. Hvem er jeg? Du er Christian Hansen, du bor på Ingehavevej nummer 4. Sammen din mor og far og din kat navn Bølle. Og du tisser nogle gange i sengen uden at vide dig. Gør jeg virkelig det? Så det er derfor, jeg er så rød om morgenen. Ja, tak for det. Godt, så lander jeg den her ufo. Er det der nu? Ja, og du skal stille. Okay. Jeg er altid stille. Ej, prøv at se noget sjovt noget, de har også den der. Bruger de en som samme ting som dig? Ja. Ej. Ej, ej, ej. Det er meget. Hvad laver vi i hyggestue? Det er dagtiden. Det er hende, du skal passe meget. Pæn goddag. Mit navn er Christian Hansen. Hvad er det for dig? Jamen, min mor har lært mig at sige hej. Goddag. Som jeg sagde, vi laver vi en hyggestue. Vi er her for at redde prinsesse Almue fra Uknaknak fra de unge fremmedskab. I kan lige så godt give op. Lille Uknaknak her, hun er. Jeg har prinsesse Almue fra Uknaknak. Det er fire ruller! Og det er Almue. Almue, det er jo ikke svært. I kan lige så godt glemme det. Jeg har al magten her, så smut tilbage der, hvor jeg kom fra. Okay. Nej, ikke Christian. Nå. Sådan. Okay. Hvordan? Nak hende. Gør dig klar til kamp. Åh, jeg bliver skubbet så hårdt. Jeg bliver kvæstet. Kom her. Christian Hansen. Christian Hansen er oppe at stå. Tag. Christian Hansen, du er nu det menneskelige kondom. Hvad skal jeg bruge jer til, når jeg har dræbt lille uknaknak her? Præcis af Almu! Ja, Almue, bare åbne en gang! Ikke svært!
kender jeg mange, der er. Så jeg sagde, når jeg dræbte hende her, så er den magten af mig. Så hvad skal jeg bruge jer til? Bare vent, når jeg skudder en lille ekshæsen her. No! Du ramte min egen eks! I won! Losers! Tænker jeg, at jeg bruger det her bur, eller? Nå ja, prinsessen. Prinsesse Almu fra Uknaknak! Tak. Er du så prinsen? Det er det, jeg er prinsen. Ja. Hør, prinser kan være lækre. Sådan noget sker kun i Hollywood-film. Ej, nu vil jeg gå hjem og lave mit engelsk. Det gider jeg simpelthen ikke mere. Stop! Stop! Ud! Ja, jeg synes, det var en god idé. Nej, jeg ved. Altså, hvor mange? Det er fint nok, at man laver Star Wars, men det der, det er nogen, der tror på. Gider I godt lige være lidt stille? Ja, undskyld, undskyld. Vi mangler bare nogle af de der tjenestefolk, de plejer. Tjenestefolk, det vil være bare. Jeg snakker faktisk. Jeg har en idé. Hun snakker! Nå, jeg undskyld. Hold nu kæft! Må jeg snakke? Ja. Tak. Det skal være mere voldsomt, mere blodigt, mere... Jeg tænker CSI. CSI? Ja. Hold nu kæft, mand. Skru du lige hjernen på en gang. Jeg tænker... Politi! Politi? Ja, man skal kunne mærke det. Ja, det skal man. Man skal godt mærke politi, det kan jeg godt sige egen fejl. Man skal kunne føle det. Det skal virkelig ramme en. Ja. Ja, så vi giver dig en chance. Ja, men jeg stod klar til at gribe dig. Jeg ville jo ikke falde ned. Men det kunne du have gjort. Ja. Nå. Ja, det er vildt god for kroppen. Ja. Birgitte? Ja. Ja. Nu skulle dig det finde. Og gift mig med hende, hvis ikke det havde været uvendigt. Vil det? Jo, tror jeg. Hey, jeg har en god idé! Ja? Næste gang vi får en af de her kæmpe CSS-opgaver, så er du bad cop og jeg er good cop. Har vi roller? Jeg tror bare, det var en kvinde. Hej. Jeg hedder Karen. Jeg har en lille opgave til jer. Ja. Seri, jeg var til lægen her forleden, og jeg fik konstateret et klamydia. Og jeg ved ikke, om jeg har gjort det med. Vent lige lidt. Du vil have os til at finde ud af, hvem var det der klamydia? Ja. Det er det, der var overhovedet ikke politiets opgave. Hvad er det, snakker om? Det er det her, der kan det ikke trækker. Du siger, jeg skal være backup. Nå ja. Vi vil være glæde efter, Karen. Super. Men én ting lige med, jeg var ikke på fornavn. Hvornår fandt det sted? Inden her på et døgn. Okay, vi ringer til dig. Til internettet! Skøb! Internet? Man kan jo ikke finde ting på internet. Man kan finde alt på internettet. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Bare kunne Karen Jensen knaldet ned de sidste 24 timer. Wow! Det er ikke muligt. Nogle af dem må lyve, det, altså, helt ærligt. Og ham der kender jeg. Er det der? Jo! Hvad gør vi? Kalder vi mig? Yeah. Ja, nogle af dem må lyve. Det kan ikke være sådan. Altså, det finder vi ud af. Ja, vi kalder dem bare med. Vi ved ikke noget som helst om noget som helst. Nej, vi finder ud af det. Hvem just tænkte? Ha ha ha!
tror bare... Ja, altså den tog også lidt tid at lave, vil jeg sige. Ja, den var også god. Ja. Men du ved vel ikke tilfældigvis noget om klamydia? Altså jo, jeg er uddannet seksolog, så jeg burde ligesom have alle de der klamme sygdomme, ikke? Men altså... Hvorfor den jeg lige endte op som køkkendame hos politiet, den kan blive? Karen? Ja? Kan du huske noget? Birgitte? Ja, Karen. Kan du huske noget fra disse? Ja, der var en af dem, jeg tror, han havde sådan en Teletubbies tatovering på højre balle eller sådan noget. Ret frækt. Det var okay. Okay. Jeg tager den første. Så tager jeg nummer... Ja, det er ikke ham her. Nummer 3. Det er ikke citronmåne. Nej,
Nej, det er en natpind. Hvad har du tænkt dig at gøre med den? Altså, nu er det sådan, at jeg har tænkt mig at stikke den op i penishovedet, og så lige dreje den rundt, og så lige dreje den anden vej rundt, og så får du sådan noget snask ud. Så stikker du den ned i sådan en glas, og så tager du en prøve, og så viser du sådan underlig farve, og så ser du, om du har chlamydia eller ej. Gør det ikke ondt? Er du sikker på, at det er en god idé? Altså, nu er jeg ikke en mand, så jeg ved det ikke. Men det er altså godkendt af Sundhedsstyrelsen, og det er sgu da så slemt. Jamen, så lad os da bare færdigt. I sender dem bare ud lige efter den. Hvem af jer slamper dig vil gå først? Altså, jeg kan godt starte. God idé. For hey, du er ikke med til den der julefrokost her, ja. I lørdags. Selvfølgelig, og altså, hvem tror du var en battlegave? Det var ikke mig. At det var slet ikke så stort. Okay. Nummer 3, ud med dem. Altså, jeg spiste det der flæskesteg til mig først. Oh! Nej, helt ærligt, tag dig lige sammen. Så slemt kan det heller ikke være, vel? Jeg får helt ondt. Jeg har helt ondt. Nummer 1. Jeg vil skyde på det. Ja. Jeg gælder på det nummer 1. Donuts og kaffe. Satan, der er bare en løg, det der lige nede, det gjorde de. To måneder kap. Jeg har så meget ret. Wow! Nummer fem. Ja, jeg har altså et resultat her. Nummer 2 kan jeg vist godt gå. Virkelig flot. Nummer 4. Jeg undskylder rigtig meget lejligheden. Jeg håber ikke, det var så slemt. Altså, nu kan jeg ikke udtale mig. Vi skulle nå til top 3 nu. Bare gæt mig lige, at jeg har kommet til. Altså, nummer 1, du må også godt bruge. Jeg går på, at jeg kunne gøre noget godt på dig. Du skylder mig stadig. Jeg tror, jeg skal have en snak med nummer 5. Jeg har nogle fiksesroner, når jeg lige skal have ud. Nummer 5. Det er ikke sådan, at man kan grine med. Det er overhovedet ikke. Folk får jo mareridt og sådan noget. Det er så meget sjovt. Ja, det er vigtigt, at jeg har været pænt. Det er noget, min barndom. Det var en god skuespil, jeg har fundet der. Jeg tror ikke, at jeg røg ned, fordi jeg kunne høre det. Nej, vi er nødt til at finde på noget, der er mere børnevenligt. Som folk kan relatere til på deres egen barndom. Jeg tror altså, han er pædofil. Det kan jeg ikke sige. Nej, det er ikke flere til andre her. Nej. Du er nødt til at have noget, som er... Ja, jeg tænker Disney. Disney? Disney. Mickey Mouse? Ja, ligesom jeg husker lige min egen barndom. Men... vi lægger nogle seksuelle undertoner ind, som ligesom kan pire de unge søde hjerner. Han er altså her pervers. Ja. Ja. Nej, prøv at han er jo ikke pervers. Det er revolutionerende og nyt. Ja, tegnefilm med seksuelle undertoner. Det har jeg aldrig set før. Ja. Jamen, det er genet. Er det sikker på, at det er en god idé? Ja, action. Ja, action. Er du sikker på, at det er en god idé? Hvad er genet? Hvad har det taget tid for mit i gode gamle? Jeg jeg siger jo ikke noget! Vi vil jo ikke pille hende! Er det ikke meningen? Jo egentlig. Lad os bare komme sådan her, hvor vi bor. Åh, tror du selv, hvor er det her? De er blevet gode til at gemme sig i løbet af jer. Nå, god lukke, altså helt ærligt. Tag dig lige sammen. Hvor gammel er det efterhånden, du er blevet? Hvem er det, jeg? Hvad er det, kom? Et praktisk eksemplar, ikke sandt? Hende der? Ja. Smuk. Og ung. Ikke rigtigt, hva'? Hun er lidt for ung til dig, vil jeg sige.
Der er ikke noget, der er for til Peter Pan. Åh, oh. Du er så klam på ham. Ja, du har navnet skyld. Flip! Ah, Peter, hvad laver du her? Ja, det er mig, selv hvis det er Peter Pan. Det er mig, jeg ved det, jeg ved det. Kan du finde støder? Jeg kan sige hende. Hun er lidt sikker. Åh, jeg er fint. Nå, i hvert fald. Du skal være meget tønske, hvor vi skal have det største eventyr, du nogensinde har holdt om. Hvordan har jeg regnet dem? Ja, de har det fint. De har mig. Så vi behøver faktisk ikke rigtig dig, vel? Nå. Nå. Som du nok ved, så skal vi have noget tryllestav, og det må vi så lige skaffe tønske under. Nej. Hvorfor skal vi altid igennem det her? Ja, vi har da ikke altid. Vi plejer kun at tage drenge med. Ikke fine piger. Det synes jeg ikke står i kontrakten. Det var trods alt også mig, der bestemmer. Jeg er ældst. Men altså, vi... Nu synes jeg, du skal gøre, hvad jeg siger for en gang skyld. For vi gør altid, hvad du siger. Nej, vi gør altid, hvad du siger. Men det er fordi, du lige pludselig har vendt dig til at fra være pædofil til at være klam. Ja. Yeah. Kom her! Nej, jeg vil ikke, at jeg vil have mig misbrugt! Sådan, så er du på tøllet. Og så er vi klar til at rejse. Er I klar? Paradise! Skal vi se? Ja, flot. Nej, ja, tænk. Og så er vi her. Så du kan se. Ønsker I. Smukt. Smukt, ja. Vandfærdigt over. Ja. Hvad? Altså, hun må jeg ikke have kåb. Nej, hun har. Kan vi godt se, hvad I mener? Hvad? Eller hvad? Ja, tak. Nu er hun her, ikke også? Og så, ja. Så hygger vi lidt, og så kan vi sætte til det senere. Ja, fordi du ved, jeg er lidt trængende, og du ved, jeg kan jo lige... Ja, men du har jo mig! Hvad så? Jeg siger, du har mig! Hvad skal du så med hende? Ja, men du er jo sådan en lille gammel. Siger du, jeg er gammel? Hvem har sagt det? Hun er væk! Asha, er du gået med hende? Jeg har ikke gjort noget ved hende! Men jeg har ikke fået hende fra! Hun er med! Nej, må jeg ikke! Nej, nej, nej! Kom her! Nej, jeg gider ikke! Lad mig pive! Jeg gider ikke! Aaaaah! Aaaaah! Du skal bare ikke have mig! Hold med dig! Åh, det var dig, jeg vil skrive! Ikke dig igen, Peter Pan! Jo, det er nemlig mig! Og du, skal man ikke få lov til at røre hende? Fordi at du har nemlig ikke... Ja, den her. Ja. Ja, nu er jeg. Ja, nu er jeg. Ja, nu er jeg. Altid igennem det der. Kondom! Hvad vil du gøre uden dag, hva? Bare dine gamle fisker. Han vil jo nok, skulle du se knallen alligevel. Nej, fordi så kan jeg måske blive syg. Ja, men det var ikke hans problem. Han er nogle pirat, for fanden. Uanset hvad så, at det... Skal han bruge det? Og det har jeg bestemt for. Hold op! Du kan tage hende! Jeg kan ikke bruge hende til noget med kondom! Seriøst? Nej! Awesome! Nå! Vent! Vi skal give hende der med hjem! Jeg skal ikke have hende ind på mine døre! Det vil jeg godt lige pointere! Det er trods alt mit hjem! Mit hjem først! Vores hjem! Mit hjem! Vores! Fint! Så vil jeg ikke have hende ind i vores hjem! Det vil jeg godt! Det vil jeg ikke! Jamen, der er ikke nogen, der siger, at du skal blive her, så jeg synes, så kan jeg bare kan tage hjem, hvis jeg har lyst, fordi jeg synes, jeg er stor nok til at tage mine egne beslutninger. Så. Stor nok? Ja. Nå ja. Ja, fint. Men han er jo ikke med at få den op at stå, ikke? Han er jo ikke. Det siger jeg bare. Kom, kom. Alt i år med min magi, og ingen skil. Ikke ting til gengæld. Ikke ting. Vent. Det ser ikke så godt ud mellem dig og Peter Pan mere, hva'? Lad lige være med at svinge med den del. Hvad siger du til bidder Papa Klo? Altså, det lyder rimelig fristende, ikke? Fordi nu ved jeg ikke lige præcis størrelsen, vel? Men den er mere voksen end Peter Pan nogensinde bliver. Han kan jo ikke få den op at stå uden mig. Nemlig? Det kan det sgu ikke. Hallo, det der gode, så bliver der flyttet til alle de andre. Det kan ikke bruge til noget. Jeg synes altså, det var sådan lidt for sjovt. Senere! Altså, hvor mange børn sidder og ser det her? Ja. Jeg sad der og så det. Nå, Peter Pan. Barndomsvinderne. Ja, så gør badpillene slet ikke det noget mere. Det siger jo så lidt om din opdragelse. Peter Pan. Ja, så nu er jeg begyndt at blive sådan lidt helt blank, ikke?
Helt blank? Ja, helt blank. Ja, det, ja. Ja, vi har jo det, vi har jo det. Det er fordi, jeg er så dum. Jeg er ikke helt blank. Jeg er fuld af idéer. Du er fuld af idéer. Så fortæl dine idéer. Jeg er på kiggen der. Jeg tænker, at vi laver en musikvideo. Musikvideo? Musik. Ja. Så du tænker, at vi tager musik og video? Ja, og blander det. Ja. Det er meget interessant. Og prøv at høre, det bedste af det hele. Jeg er selv med i den. Er du det? Nej, hvad er det der for noget kinkiness? Nej. Uh, det er det fantastisk. Nu skal jeg give det nu en chance. Ja, vi giver det en chance. Skal vi vel. Ja. Jeg trækker også noget mere kaffe. Ja, vi lader os prøve. Ja. Aksja! Kaffe, det er dig. Nå ja, Aksja. Held og lykke. Kom, go. Hej. Aksja, fire. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Espresso. Ja, men det er vigtigt. Nå, ja. Men filmen, det er meget vigtigt, det er meget vigtigt.
I blev der. Ja. Nej, jeg tænker, vi skal have noget, der ikke er så nymodens. Vi skal have noget, der er mere gammeldags. Gammeldags? Gammeldags, ja. Jeg tænker Amerika. Ja. Amerika? Ja, Amerika. Men gammel Amerika i 1800-tallet. Guldgraverperioden. Lucky Luke? Lucky Luke, han er så sød. Og den går jeg af dræber, de der danser på dem. Ja, det er det. Og cowboy, han. Ja, men cowboy. Han dræber dem jo også. Nej, men det burde han jo. Ja. Han sætter dem bare i fængsel. Hvad siger du? Nå, ja, tak ikke sådan noget kaffe. Ikke nu, nej. Men med cowboys, indianer, ja. Den ære, den er jo aldrig blevet brugt i film før. Så det er jo fantastisk, ja. Det er noget helt nyt. Jeg vil lige spørge dig noget. Hvordan vil du få en hest ind på scenen? Ja, det vil jeg altså også gerne vide. Og du ikke, der er ikke noget skyderi herinde. Det kan jeg godt fortælle dig. Og jeg gider altså ikke bruge alt det der halm og sådan noget. Det ligger og flyder. Vi gør det bare uden. Og rengøringsdag, men det gider ikke gøre det rent længere, vel? Efter sidste gang, hvor du lavede forsøg med den slags. Lad os prøve det, men uden hester. Ja, så action til Weston. Aldrig set før. Det er sjovt. Jeg kommer nu. Ej, jeg skal lige være med på startbilledet. Så kommer jeg. Stop lige der, partner. Ja, lige der. Ned på knæ. Sig mig lige engang. Gider du ikke at gøre, hvad jeg siger? Nej. Ned på knæ. Nej, jeg gider ikke. Husk ikke ned på knæ. Stop mig, partner. Ikke ned på knæ. Bare fordi jeg har vågen en hånd stille af, så kan det gøre på tid, at du skal ned på knæ. Stop mig, partner. Nej, jeg gider ikke. Du har kommet til at gøre, som man siger. Det er godt, at man er nærmere, når jeg er sådan der. Jeg ved det alt for godt. Hvor også gode maner. Ja, ja. De lever over nu. Hallo. Hvad skurk, hjælp mig. Okay. Okay, så din dag er forbi. Ah, min halse! I så store og stærke! Ah, nej, jeg kan slet ikke vælge. Hey, Maj. Du skal have fri med mig. Jeg kan slet ikke vælge. Så er der kun én måde at afgøre det der på. Nemlig partner. Du er rare. En, to, tre. Stop! Hvad laver I? Vi er lige ved at slås om, hvem der skal have de smukke der. Er der nogen af jer, som har kondom på jer? Det ved jeg, jeg har et eller andet sted. Jeg har det lige her. What? Nej. Ikke der. Jeg kan mærke, at jeg har noget her. Det er sådan meget sådan her henad. Måske på den skål. Stop lige der, partner. Ah, pis, mand. Det kan måske godt være, du har kondomet, men jeg har den største gun. Ja, det er lige meget. Du har kondomet, du får min dag. Ah, ja! Kom så! Ah, men vil ikke lige se min gun før? Kom, det er, vi kan ud med jer alle sammen. Det er jo blæt og bare. Forestil I sidder i skolen og skal lære om sex. Ej, hun er så gusten hende der. Nej, hør nu efter. Vi laver en undervisningsfilm, hvor vi viser alt fra, hvordan man scorer en pige, og hvad man får gøre bagefter. Jeg kan mærke, det bliver helt fantastisk. Det kan det. Action! Jeg kan mærke, action! Action! Kom så! Nå, du skal action! Vi skal action! Jeg kommer afsted. Hej, børn!
Mit navn, det er Tue. Og i dag, der skal vi lære lidt om sex og samleje. Ja, vi skal så. Herovre, der har vi spørgehjørnet. Hey. Ham har vi inviteret i studiet for at lære lidt om sex og samleje. Her, der har vi Karsten og Grete. Kan I alle sammen sige hej til ungerne, Karsten og Grete og spørgehjørnet? Hej. Nå, Karsten. Ja, se, du er kommet her ind i studiet, fordi du har et problem. Du vil gerne have svar på nogle spørgsmål. Ja. Hvad er forskellen mellem dreng og pige? Ja, som du kan se, så har Karsten en ordentlig kødlad, ser du. Og her der har Grete et par bryster. Og det er ligesom det, der kan være forskellen på mand og kvinde. Eller pige og dreng. Hvor man bryster til? Ja, det er det, hvis Grete hun har været gravid. Så skal babyen ligesom have sin modermælk derfra, så den bliver stor og stærk, ligesom Tue. Og så og det er Karsten, han kan sgu rigtig, han kan godt rigtig godt lide bryster, dem er han glad for, er han. Hvad bruger man en tissemand til? Ja, det er den Karsten, den bruger til at stikke op i Grenes tissekone. Og så går det ellers derudad, det kan jeg lukke dig for. Og så hvis Grete godt kan være lidt vildt ved Karsten og uden af, så er lige pludselig bare at være helt slatten, ikke? Så kommer han til at gøre sådan her. Kommer han til at stå op. Så bliver det stivret, du. Hvad bruger man kondom til? Ja, forestil dig, det regner meget, ikke? Så har du ligesom en regnfrakke på, med skylder dig, du vil sgu ikke blive våd, du. Det samme er det med Grenes tissekone. Den her gang skal det bare ud over Karsten, ikke? Så er det ham, der skal have rullekraven på. Det er sådan en gummilag, der beskytter mod, at han ikke befrugter hendes æg. Er gummi ligesom legetøj? Nej, der er forskel. For det, du køber lige til B, er det, Karsten er der på, det andet. Altså, ligesom ballonger, du booster op, kan du selvfølgelig også gøre med kondoner. Det er også meget sjovt en gang imellem. Men altså, det er seriøst legetøj. Tusind tak, Tue. Det var så lidt spørgsmål, Jørgen. Og jeg lærer en masse om sikker sex. Ja, det har du. Kan I så også sige farvel til ungerne? Hej, hej! Hej, hej! Hej, kom hej! Jeg blev bare lidt sammen! Jeg kunne godt lade ham der, ja. Ja, han var da sådan lidt og så du det der? Altså, jeg mente ikke Tue, men Karsten. Ja! Lider I, hold i kæft! Lider I til jer! Så du det værktøj, han havde? Ja. Ej. Ej, det var fantastisk. Og dejligt stort. Jeg skal have lavet op det hjemme. Ja, det siger jeg også. Alle de øjendragter, jeg blev proppet i som barn, det var med hørekryn over hele kroppen. Ja, jeg havde det. Jeg havde det, siger jeg. Åh, jeg elskede alle dine og alle information, der bliver serveret sig på et sølvfad. Nej, jeg kan ikke tage det. Jeg kan ikke tage det. Nej, vi er nødt til at have noget der, nej, som folk, som publikum skal tænke over. Tænk, at bliver serveret på det er en lille guldsted. Nej, vi skal have noget som de... Ja, jeg tænker fransk. Snegle! Snegle, snegle på stegn. Snegle soufflé. Ej, og snegle. Og champagne. Hvorfor skal du snegle? Ja, du siger Frankrig, jeg tænker på den der lille søde, hvad hedder det, franske restaurant. Der serverer alle de der snegle. Det findes det stadig. Ja, det er den der blevet her nede om hjørnet. Den lader du dårligt at sige, så er den... Ja, nej, men tig nu. Nej, jeg tænker Frankrig, de er i 40'erne. De sort-hvide franske film. Sort-hvide? Er du ikke en lille smule racistisk nu? Fyldt med nej, fyldt med abstrakte symboler. Ja, man kalder det for... jeg vil kalde det for... filmnoir! Ja, en ny opfindelse, det har jeg aldrig set før. Ja, jeg bliver sådan en action. Åh, hvor er jeg dog finde jer. Robert, vi kan jo snakke med noget kaffe. Jeg vil ikke kaffe til mig, tak. Tak skal de have. Er de her også? Sikke en kulva. De har utrolige... bedårende øjenbryn. Aha, lad mig gå. Jeg har bagt brød og håndværker til dagens anledning. Sikke en sniger. De har sandelig ikke hår på tunge. Kunne man spørge, hvilken anledning? Anledning? Ha! Det der er første dag i resten af dit liv.
Jeg har virkelig glemt, at det heldige at lave presset juice og koge æg. Du ligner en, der kunne tænke sig en dunst som en frisk presset juice. Du læser mig da også som en åben bog. Næste billede. Åh, Gud, hvor er du dog høflig, så man kommer høfligt ind i mit høflige hjem, i dit høflige smil og din høflige rødkår, og på denne høflige måde, så den høflige skærmsmæng er hans høflige færd, med din høflige gæld, med høflige arme, så kan møde vores høflige morgenmad, til høflige æg og høflige juice og høflige fred og høflige ro. Mig og mine evner skal man ikke se skæv til. Og forresten, de har utrolig... Åh nej, han tjuv! Han stjæl mig nu kort dag! Størst er der kun den ulykke, der går over præstens syv fugl. Men jeg skal nok redde dig, min skønne fruen til mig. Og for resten, de har, når jeg er tyven. Står der skatter på dørkammen, Elikus? Jo tak. Taget på frisk. Ej, hvad hedder det nu? Taget med hånd. I kagedåsen. Aha. Og du er... Og klokken. Dit hånd. Hånd. Klokken! Aha. Klokken er 27.00. Du er tirsdag eftermiddag. Og du er... En tyv. En kylling. Du er død. Du er anholdt. Tusind tak skal det have. Du er anholdt. Giv mig lærer, man kan sikkert glemme. Vi skal vist give vores lille ven her, og lære ham noget om vores morgenmadsmenu. Han gør dig ned. Hermen for fucking helvede! Jeg fucking hader mit bortetjob. Kan du se, de snuskelsyv har? Det er ikke så slemt, når man bare tænker sig op. Nej, sådan nogle regnfejer kilder faktisk rigtig dejligt. Der er ingen grund til at tage de ukogte æg. Nej! Unge og gamle, halvt og vat, alle nede i krydden skal. Bukkepose, folk og fæk, passer i min suppeske. Hvad skal det nu betyde? Ja, altså, min mor sang egentlig ret meget for mig, dengang jeg var barn. Jeg fik egentlig heller ikke ret meget søvn. Så giver det jo mening. Så giver det jo mening. Som første dag i resten af mit liv blevet reddet. Har jeg fortalt dig, at de har utrolig bedårende øjenbryn? Der er ingen, der vil udlægge vores morgenbord. Nej. Jeg sparer det med en smøg. Stop! Hallo, I må ikke ryge på scenen. Der er skilt nede bagved. Jeg kan ikke se no green. Nå, nej, smøg! Nej, hvad laver den, du ser? Hent så kom væk! Hvad laver jeg nu? Hvad skete der? Hvad betyder alt det her? Det giver jo ingen mening. Der er ingen. Og slet ikke. Der er ingen franske mennesker. Altså, vi kunne danskere. De giver da masser af mening. De er jo ikke franske, men vi kunne høre det. Nej, prøv nu at høre her, kære venner. Det er da super simpelt. Det er da såret simpelt, som man siger. Så forklarer vi jo. Vi har vores protagonist. Det er håndværksbageren, bageren, der kommer med sine baguetter, sine gode intentioner til filmfortalt den farlige David, og er modtaget af de gode intentioner, og hun har æg, som er hendes
møgdom, hendes ukogte møgdom, som jeg altså ikke har brugt endnu. Og han kommer med gode intentioner og brødrene til brigade, altså til ægges mand, ukogte møgdom. Men her, der har vi vores protagonist, ikke også? Det er vores antagonist, det er det, han hedder. Han er tyven, ikke også? Han kommer snigende i nærheden for at tage ægget uden rettigheder, altså uden prævention. Det er det, han gør. Altså han er simpelthen tyven, der vil tage ægget uden blandt UF, det er det, han vil. Men det, der så sker, det er, at de prøver på at lære ham. Fernus, kan I se det? Prøver på at lære ham, at de bruger prævention. Det er regnfanget, og prævention, som beskytter Fernus. Det er simpelthen det sårste, for det kan I se. Altså, man kan gå hen, så Fernus begynder at hjælpe regnfanget på Fernus. Det er meget simpelt, meget simpelt, meget simpelt. Og I kan så også se, men det, der så sker, han taber simpelthen kontrollen. Når hun er opmærksom på øjeblik, og ægget knækker. Møddom er brudt, og der er ingen prævention, og det er forfærdeligt. Og det gør sædcellen kommer, sædcellen er bilen, altså kommer ikke som baguette, men som en sædcelle. Kommer helt til med at befrugte æg, at de ukogte æg. Og simpelthen på den måde laver en katastrofe. Men vores håndværksbærer, han er super hurtig og tænker sig om, og han rejser tilbage i tiden. Han bruger uret til at bruge en fortrydelsespille, altså prævention, ikke regnfrakke, men et ur. Så til tilbage i tiden med en fortrydelsespille, på den måde at stoppe. Sød, Asger Ruber. Jeg tror, de har forstået. Ja, den er meget simpel. Alle har fattet det her. Men de unge fatter det ikke. De dumme, de sidder på internettet. Internet? Ja, de googler Frankrig. Og jeg har et andet spørgsmål. Et andet spørgsmål? Hvorfor har alle overskæg? Det giver jo ingen mening. Ja, det er en lille fetish, jeg har. Ja, det giver sådan en dejlig brun farve. Ja, det kan vi se. Nå, jamen jeg har en idé. Vi laver en støttesang. En støttesang? Ja. Altså hvor vi tager støtter og sange og blander dem. Nej. Du kan også få en knyt og en næve. Hvad sker der, hvis du starter dem? Ja. Ja. Altså, ja. Så en støttesang. En støttesang. Jeg tænker på en støttesang. Sådan, ligesom for at fange de unge. Ligesom, sådan, ligesom Afrika. Altså det lader du fra. Jeg er fra Hvidovre! Undskyld, men det er bare, du har... Hvidovre? Ja, jeg tænker bare, at de har det farve, og du har det farve. Vi skal bruge nogle kendte. Kendte? Hvor har vi dem her? Skuespiller. Vi har dem ude bagved. Nå, nej, jeg kan jo være skuespiller. Nej, men det var en god idé, jeg fik der. Hej, bare en milliard. Kom nu, Asger Ruber. Ja, jeg kom. Kom med her. Kom så. Nå, der er en nøj. Kom så. Hey, nej. Ind på række. Ind på række. Stil jer. Hvad er det, der er uddannet til? Gå så ind på række. Det var bare lige min. Kom så, Asger Ruber. Jeg kommer nu. Kan du så lige se, at jeg får en træk om det? Kom så. Ja. Klar.
Thank you.